ikke kongens møl. At jeg lever fra hånden til munden, og mit liv er ikke forkyndt. For min hat den smager af shit, og mit hår for tyndt. Og min frue, den sorte enke, hun er et værd taskeværk. Hun siger, hun vil til at tænke på sig selv, og jeg skal være stærk. Men jeg ved, hun vil krybe, når jeg får lavet mit mesterværk. Og så jeg prøver og prøver, men min hjerte er tom. Ja, jeg prøver og prøver, men nu er det som om, at jeg ikke kan finde den skide inspiration til mesterværket herinde. Og her trykker skoen. Eksempelvis ham der Renoir. Og så var jeg aldrig på spanden. Næ, så kørte det bare. Nu den største kunst for mig at finde nærmeste pissoir. For mit liv er gået rubid, eller den der sinds grøntsag man siger. Selv vil jeg betragte mig som nede i en kulkælder, hvor jeg bliver til mit mesterværk er klar til at give mig lidt livselixir. Så jeg prøver og prøver, men min hjerne er tom. Ja, jeg prøver og prøver, men nu er det som om, at jeg ikke kan finde den skide inspiration til mesterværket herinde. Og her trykker skoen. Så jeg prøver og prøver,